Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi en grøn challenge, fordi der er sådan en game mode, som mig og Saki startede med at spille, hvor der kun er grønne våben, medmindre man finder sådan nogle skattekister, eller går til The Block, som vi finder ud af. Der er sådan en speciel keys, som altid giver guldvåben. Det er åbenbart stadig det. Så kom Isco med, og det er kun i duo, så vi valgt at spille det i det normale også. Eller først blev det The Getaway, der fandt vi så ud af, at der var kun, hvad hedder sådan en, en scope AR, det er det eneste grønne våben, der er i det spil. Så det blev en udfordring. Men vi vandt vist det game eller to alligevel. Og så bagefter så tog vi så lidt i det helt normale. Det var noget nemmere at finde våben, men der havde vi ikke lige så meget held med gamesene. Men I får clips fra det alligevel, og vi havde, altså, det var hyggeligt, og det var sjovt. Så det er jo det vigtigste. En lille meddelelse, før vi starter dagens video. Hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det ved at gå ind i itemshoppen, trykke supporter creator, skrive kønne og tryk accept. Og så er I simpelthen bare fantastiske. Jeg hedder Lucky, og det har sådan lidt med det at gøre. Ah, det er et stretch, det der. Navnet passer. Ja. Passer rigtig godt, faktisk. Næh, der er en lille regnbue. Nå, ja. Jeg tror, der er guld for enden af regnbuen, så. Vi skal kratte en med dem derude, ude at finde skæld. Det kan være, de ikke dem vending machines. Det kan godt være. Det, ja, det skulle lige ligne dem. Ikke at vi kan farme dem, men vi får noget gratis. Er der overhovedet folk med? Nej, det er det ikke. Okay, regnbuen den ændrer sig bare. Nu er den helt andet sted. Ja, okay. Det er kratte i med noget lort, det her. Kæmpe skam. Må ikke lige sniper ham, den klinger her. Der er en, jeg ikke lige sniper ham med min infantry rifle. Det er simpelthen ikke langt nok, de klinger til. Jamen, den ene er døde. Den anden har en mate, der ligger nede. Han er død. Det var godt, jeg tog infantry rifle. Så er der sgu loot. Masser af loot. Begge to er under. Ish. Er der ikke noget skjort igen? Ja, nok. Tomaten er skaldet. Han er død. Oh, right, jeg blev smidt. Der er helt nede på jorden, der hvor den er gammel anden. Han er hvid. Rødt skin. No, no, okay. Og det er hvid igen. Han er i død. Han er død. Han var alene. Nu skal jeg have nogle af de mat. Ja. Bolden er lige her under. Han er ude af bolden. Kan du komme ud af den bold der? Han er ramt for cirka... Han nok kan. Det var fint, så skulle ikke til at regne. Åh, han vester lige op på mig. Ja, man. Han er for mig. Han er no-skin lige her. Skyd ham! Han er drøft. Prosit. Han er to drøft. Det var ikke tidspunkt, at jeg begyndte at pikke eksamen. Sådan er mange traps. Kør ham herude. Lov. Han har vi ikke. Oh, okay, wow. What? Den er der, der kisten. Ui, hvad var det? Og jeg fik en skar. Yeet. Wow, en op. Jeg kan ikke se dig dernede. Hvorfor? På den samme bounty, som hvad? Det kunne det godt være. Jeg kan gerne se det launchpad der, tror jeg. Det er også uheldigt. Det er kæmpe uheldigt. Hvor? King! Det var fint, at du lige, eller, de lige giver dig en heads up, at der er en trap derinde. Det var nok ham, der havde i den. What? Hvordan fanden han kom der? Nå, hvad vil I have med det der på din vaste og den her kastning? Det er sgu hurtigt egentlig, det der. Kraft Ema Heim Flippo. Filippo. Heim Filippo. Og det er nogle af dem, som er lavet. Wait a minute. Det er sgu en trap, der det. En trap. Nogen, der snipper efter mig, nede fra syd af. Der er også en, der løber lige under os. Der er to mand nede omkring vending machine. Hvor fuck han op på os? What the fuck? Maniac. Spray ham! Han er ikke noget OB. Han er lasert. Herind. Lige inden i midten, han har en bold. Han tog den bold, den har løbet. Men jeg smadrer en bold. Han er lasert. Han er lasert. Hej og velkommen til Hildstaren. Han. Så lader man lige der her. Ham 30 hvide. Efter ham! Nice.
Der er en pump mine. Ja, jeg skyder også en anden, der står nede når Østbæk på 2. Ja. En lige på mig her. Og bare tørre lidt. Så skal den ikke ned i skjørnen. Okay. Jeg har egentlig heller ikke. Jeg bruger lige en mine. Han er nede. Har en bold på. Mås. Rammer I med klinger der, ved jeg. En lige på mig. Han er en lock. Han er laser på skjørnen. Ja, indbyder vi om det. Død. Kan vi så dem på sidste store? Åh, jo, jo, jo! Og så shing mig ind i! Jeg svinger rundt i bygningerne, smadrer alt hvad jeg kan her. Ja, same. Jeg ved ikke lige hvad jeg laver, men... Jeg ved ikke om han får fall damage. Han er nede for dig. Nå, jeg er med i går. Jeg er nok i kamp her nu. Han er ramt. F5, han er død. Hvor var det, jeg hørte sniper der? Det er oppe på piratborgen. Angreb! Og taget har ikke gået om deroppe. Han står og læser ned på min bold. Vi ramte den. Jeg spiser ham lidt. Ja. Det er meget. Jeg kan ikke se på den, du er mere glad af det der. Jeg har ramt ham 5. Ramte ham. Jeg ramte 25. Jeg var også med ind og svinge her. Luk mig ind, mate! Luk mig ind! Igen. Jeg spiser ham også lidt igen. Oh fuck, jeg røg ned. Det er svært derfra, tror jeg. Han gør det ikke nemt umiddelbart. Ej, det gør han altså ikke. Kan du lige stå stille? Lige forhold dig i ro. Forhold dig i ro, sø. Alle ting. Jeg rammer 25 igen. Nej, han tror min bold, hvad? Ja, jeg fik min bold. Oh shit. Han død. Ja, der er bygget. Ram 50. Ja, sådan noget hedder det. Ja, nok. Shit, ham den tog hacker. Ej, nej, nej. Åh, vold ikke under, fordi jeg bliver en glitch op igennem min kjole. Jeg har selvfølgelig ikke redeploy, men jeg kommer med op. 18 er tid. Okay, så går jeg ned igen, for jeg er ikke vildt. Jeg laver piraten, han er død jo. Der er mere end en, tror jeg. En er nok. Den anden var en Jonesy. Ja, der er trap. Ui, ja. Nå, lige ved jo ind i. Op i træet. Whee! Jeg går nok ud i zonen på et tidspunkt, men sådan er det jo. Mhm. I kæmper. Der var en, der døde der. To tilbage. Hold ballonen nok. Nej. Det er sgu da sådan en mitroskin, det her. Anden kan da bare stå derinde og hygge sig. Han har ramt 57 skjold. Anden dør i zonen hjemme lidt. Det kunne være. Svinke sig fra 3 til 3 og... Hvad er han af endnu? Jeg ved ikke lige hvad han laver. Har køn. Ja, det er lidt gennemlej. Kan du spotte mig? Øj, så danser. Hold da kæft, den gamer. Ja. Ja. Nå, okay, du ramte ham. Jeg ved ikke, hvad fanden sker der? Hvad fuck? Man kan godt sige, det er et blok, som vi gør. Åh, oh, der kan vi få andre ting. Der er den der kiste, der giver guldvåben, ja. Nå. Oh. Den er det ikke lige fjernet. Wow. No feel. Ish. Altså, vi kan fortsætte jo. Hvis det er. Nå, men du kan gå en green, eller? Det kan ja. Vi godt. Skal vi så ikke lige, skal vi tage et par i The Getaway, så Nisco kan få den der pickaxe? Ja. Heldigvis, nej. Hvis kun mine godt. Hæft et godt våben, mate. Jeg finder så mange blå våben, hvad sker der? Åh ja, prøv at vente lidt. Vent lige lidt. Er det ene af jer, der er en anden, der løber om? Jeg har lige pikket ind. Ja, jeg har lige kommet i tanke om noget. Hvad? Der er en mere, tak i bag dig. Oh shit, tror du ikke på det der? Der er noget, jeg lige... Der er noget, jeg lige kommer i tanke om, drenge. Hvad er det? Og det er jo ligesom, at i det her The Getaway, der er kun to grønne våben. Jeg har fundet det ene. Det er en AR, en AK og en scoped AR. Jeg har en scoped AR. No. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Fordi det er kun blå items, men de står så stadig. Så det er faktisk et rigtig dårligt game mod. Oj, der kom zonen. Det er faktisk et rigtig svært challenge vi er i gang i. Tourism. Så jeg venter den. Og den har du fået også på det. Nok klar. Den er krat. I og med en vundet den her. Vi vil andre også bare lige have et våben, så vi godt køre der. Yes. Ja. I. Den er krat. I og med en vundet den her. Vi vil andre også bare lige have et våben, så vi godt køre der. Yes. Jeg har to sløbs.
Jeg har C4 senere. Ui. Det ved jeg ikke, om jeg er inde på reglerne eller ej. Det er det. Det vil jeg sige, det er det. Der er en grøn skub, det er yield. Altså, jeg har shield for days her. Ja. Godt det der Wonder Woman lige dernede. Ramt en masse. En masse af mine 50 skjold. Det er også en masse, faktisk. Oj, der løber en dernede. Der løber en dernede, så vi. Han har ikke noget skjold, Wonder Woman. Ja. Han er nødt til at få dig, kønne. Oj, der er en der. Og jeg ligger ind den her igen. Han er lige sådan af mig. En om bag, vi har ramt 60 skjold, altså. Wonder Woman er nede til dig. Der er ikke noget skjold igen. Han er top ud af den her, så han gør noget. Han har skjoldet med, han er knocked. Der er en til. Bagfra. De er døde. Nice. Up, up and away! Hvor er det? Skulle se heavy snipe jer. Så kom jeg lige med min bold, der irriterede ham. Jeg har grønt våben til mig her. Oh ja, shit, også kom, hold da kæft ned lort. Så jeg kan tage den der. Jeg går op til hamsterkuglerne og kigger. Ish, hvad blev hvis der er boys? Hamsterkuglerne er taget. Alle sammen? Der var kun én, og den er taget. Oh my god. Ja, det er sgu ikke nogen gamer. Det skulle være, at du siger til mig, hva? Hvad du siger til mig? Hvad, fik du en bold? Ja. Åh, du kan vildt, jeg kødte, jeg har en bold. Hele outposten var smadret op med C4, men den er stod lige så fin på sin plads. What? Så... ja, det ved jeg sgu ikke lige, hvorfor. Han har bare dræbt sig selv på C4. Ja. Så er der kun én kant. Oj. I skår. Helvede, I skår. Der er en deroppe. Ja, det er vildt. Ja, det er ham den samme. Ja, der er med død her, men to. Ham nede på, man kan se. En low her, Maja. Han kommer over mod dig, der er en der lige dernede. Jamen, der er to runder, en runder, ja, den ene har intet liv, men nok. Der kommer en der, så. Ja, jeg den her. Heavy sniperen er nede under stedet. Nu er det en mere gang, og fejl. En mere hvid. Det er dårligt, man. Jeg har bare lige kun den her. Det er en, der kommer op og kører. Knocket en her. Ham med heavy sniper kommer op nu, han er også frem på skjøren. Er en, der går pickaxe lige på den anden side? Ja, okay. Der er en med mig, what? Han er ikke noget skjøren. Der er en med mig, der står og looter! Nej, hvad? Han står og looter ved siden af mig. Er du dem alle sammen? Nej, jeg tror stadig, der er en. Der er en død, der er eneste. Ja, hvad? Helt sjovt. Ej, what? Det går de døde alle sammen. Jeg fik tre sådan på close afstand med en skub, det er, og de havde sammen pumps. Løbs, vi vil have dem med. Ja, ramt, jeg tror det er damage, det er skjold. Ja, ui, han havde alt skjold damage. Det er sammen med lagmand, er det ikke? Grib dem her, mate! Det er åbent, faktisk. Ja, kæft den laser, den her. Er den der okay? Ja, ramt igen. Lyder også aggressivt nok. Lige bagfra, oppe. Bagfra. Prøv mate, det er ikke os, der har lame ind. Kunne vi lige fokus den her? Ja, mere end en. Der er en, der er nok derhjemme. Så er han blevet snappet en af de andre. Jeg tror måske de andre har. Jeg tror godt, der er en i liv. Ja, lige foran os. Ja, og han sidder og blitzer ned i boksen. Der kommer mit C4. Nej, der er en mere bag dem. Jeg kaster lige lidt C4 på dem her. Nokket to her. C4 OP. Knocked, en damage skin. Angrid! Er der nok babe? Er det ikke den, der er knocked, men ja. Okay. Har man lægemænd ramt 50 skjort igen? Rammer. En der kommer close på mig nu, jeg har ikke noget, jeg kan lægge med. Jeg prøver at bygge for mig. Han er 7 skjort, han derovre. Han er oppe nede. Han er død. Han er knocked. Jeg er på bakken med lama. Kom her, din lille lama. Først. Nej! Så er nogle af de andre, der vinder imens. Fuck. Hold kæft, der var det flæk med den her skub der. Det er jo simpelthen lige fundet et spejl der, eller hvad? Ja. Som er ude af takt, men yes. Ude af takt, men ja. Det er gået i stykker. Du er faktisk lidt bagud i forhold til det spejlbillede. Mhm. Den når du bare. Okay, så er den med så. Okay, så slap af. Jeg skød min banan. Nu er det personligt. Forstår, at de har den sniper. Okay, ja.
ind i formaterne. Oh fuck. Ah, shotgun. Følg han, shotgun. Hvor er han ikke have en shotgun? Var det ham, der havde sniperen også? Altså? Det ved jeg sgu ikke. Det håber jeg i hvert fald, så er jeg død. Gør det. Nej, det er det ikke. Kan du bakke væk derfra? Kan jeg sgu ikke komme til en række. Jo, prøv ned. Ja, sådan der. Han er stadig meget ved. Ja, det er masser af chok-chok. Han er død. Nice. Der ligger chok-choks for Daisy lige der. Ah, det kan jeg se. Nej, det var det. Der er en anden ved. Du kan komme op, men du skal bygge bag dig, og så skal du edit mig ned den anden side. Han er nede helt ind på jorden. Push jer stadig. Ja, han er headshotet 46 skjold. Jeg skal igen i... Nå, du har det. Mhm. Med Amazonen, han ikke kommer ud. Han er hvid. Endelig liv. Så er der skinnet nok. Han folk fik mig her, fuck. Oh, han tækker for ret meget. Det der klarer man ikke. Nej, nej! Go! Det var ellers et godt forsøg. Hvad laver han? Jamen, i de her der altså. Ej, hvor er det tæt på. Ej, jeg har set rive solen bare forsvinder. Dang it. Du. Sådan. Så kan I skal få os din pickaxe. Jeg er bare rolig, jeg tager fokus her. Jo, men vi slår begge to. Vil du have et våben, eller hvad? Ja. Det vil jeg gerne være en del af. Oh, fuck! Oh, shit. Okay. Jeg vil også gerne. Nej, så er der også en der. Oh, jeg har ingen skud til den her. Hvorfor finder du alle grønne våben? Der er helt squat af John Wicks derovre, Saki. Så dem... Det går, vi skal over mod sydøst og kig. Han er hvid. Ej, ja. Han falder lige ned. Der er to. Der er en. En over. Oh my god. En nok. Nok, ja. Kun to skud. Absolutely spray! En hvid. Ja, dynamit. Jeg kører også lige de dule lige sådan for den vending, så der er ikke en, der kommer kørende RPG. Nå, god idé. Jeg har aldrig set to kugler før, eller hvad? En nok, ja. En, der... Ah, dommer, det skud går lige igennem hans ansigt. Det skud gik også lige igennem hans ansigt. Den der en, der blødte op til dig. Ja, der er også, han er lige der. Han er nok. Han er død, faktisk. Ham den anden, han har bare bygget højt, han er ikke klar at bygge højt, det kan jeg være 100. Jeg går ned og spiller på en rampe. Okay, det var én rampe. Ja. Det ryger der. Han kommer ned nu, han holder sig simpelthen bare ned. Later, mate. De andre riftede også, what the? Hvor mange folk har riftet her? Vælg jer selv på banen. Lige her nede med mig. Nuske. Han har ramt 21. Jeg tror, jeg ser ham her. Han... Jeg kan ikke se. Han bygger op, eller? Han bygger op, ja. Han sidder nede under rampen også. Han er på. Han er på. Oh shit. Okay, hun har drikket sjovt igen. Det er bare drikket noget skjold. Hun har breaket skjold, hende her Sankt Clover tø. Ja, jeg gik ikke. Der er jo kun en nede kun. Ja. Først er bare lige med, og så går væk. Den der er sejt ud. Han døder storm om den anden, tror jeg. Det kommer han der. Har jeg bolden mere der? Ja, på gangen ikke mere. Åh. Oj, hold kæft, han laser mig. What? Bare ramme. Jeg er fast på ham. Kan jeg hive ham med ned? Jo, jeg ramte ham der for skjold. Ja, okay. Så bliver han bange. Hop, kom han på en kort bag, bagved. Øj, der er om ham igen.
Og jeg ramte ham der. Øj, han er bange nu. Han hopper ned. Øj, ja, han er meget bange. Han er nok. Åh. Ham i den anden bord, han er også rundt der. Kom, kom. Ej, så har han en anden skjort. Lige foran. Åh, han skaller mig. Der var sgu. Nej. Har du ham? Ja. Han har et håb. Han er nok. En nok. Oppe. En nede. Lige bag det simpelthen der. Åh, en til på. Han har skjorten. Han løber ind i midten. Den er en død her. Ja, det var han. Han er også skaller. Der blev han af. Han gik ned. Ikke match. Han er nok her. Han er vist ret tredje over på her. En nok. Død. Han skyder på mig. Han er sur. What? Jeg troede lige, han var venlig. Hvad fanden er det? Han er skærlet for skjold. Han er ikke mere skjold. Om 20 videre, ish. Nå. Ah, hvad fanden var det, han er gang i? Jeg ringer op. Ring lige med mig. Han har ikke noget skjørn. Han er solgt. Åh, fuck, han hænger der. Nice. Ja, der er også en hernede mig. En skaldet nede mig. En nok. Han har ramt 30 eller noget. Der er den bad på den. Nice. Der er oppe. Ja, jeg vil trække ind. Ja. Ja, han får mig her. What? Okay, det er en rigtig fejl. Jeg har ikke engang hørt laser.